Hallo alle sammen og velkommen til den her video. I dag så skal vi kigge lidt på nogle trio games og VOD review det lidt, så ja, lad os bare komme i gang. Her så sidder vi og kigger ud mod zonen, hvor vi ved folk skal rotere. Kan lige spole en meget lille smule her. Sådan. Her så spørger vi. Jeg får lige et nice lille kill der. Så kan vi godt lige spole lidt frem, fordi nu får vi bare en masse kills. Det tænker jeg lidt kedelig at se på. Så yes. Her er launchpad, der vi ind i, i halv. Og vi sidder okay her, ja. Det er vi sikker på, at vi er inde. Så yes. Og vi sidder og spiller med shops og freak. Derfor skal man have den her fugl med. Hvis vi havde fået den launchpad, der ligger dernede, så havde vi chillet. Fordi at det er også noget, vores trio har er begyndt lidt at holde ekstra godt øje med. Det der med har fuglen, den er altså svært at holde i trios. Men vi har som sagt i introen spillet 6 games, og vi har vundet 2 af dem, og vi har fået en anden plads og en femte plads. Så yes. Så der, her kan vi lige spole tilbage. Nu sker der lidt mere, eller sådan spole ned i fart. Nu sker der nok lidt mere. Så rollerne i trivet er, at jeg er ham der laver tunnelsene for det meste. Vi er lidt alle sammen in-game leader. Og så Chops, han er mest support, man kan sagtens også sådan fight, men han dropper mange mats til os og sådan noget. Så ja, her jeg er inde i zonen. Jeg har desværre ikke så meget så mange mats. Men Chops, han har lige fået kill, så han dropper mig 300 sten, og jeg roterer simpelthen videre her. Og så er vi inde i zonen lige nu. Jeg bliver desværre lige laseret deroppe. Så her, og jeg var ikke helt sikker på, om der var en under. Chops, han havde droppet alle sine mats til mig. Så jeg prøver at finde en quest. Der, så bliver vi simpelthen taget væk. Og her så Clutch and Freak rimelig meget. Så yes. Og et kill der. Det er grappleren. Meget uheldigt, at det lige præcis ikke er grappleren, han får samlet op. Og så rammer han heller ikke. Det er meget uheldigt. Så yes. Jeg tror egentlig også, han får knocket en af dem. Det er ret vildt. Det var 3v. Ja, der var en, der prøvede pickaxe ham. Uheldigvis så dør han der. Men ja, videre til næste game. Og sådan der, så er vi inde i næste game. Så jeg lige her, har vi lavet en lang tunnel med alle de mats, vi havde replaced for. Så ja. Lige om lidt, så der sker ikke lige noget her, vi kan godt speed lidt op. Så yes. Det her game, det var et win. Det andet game, det var en anden plads. Så yes. Det andet win fik, det kiggede vi på i den sidste video. Den kan I lige gå ind og se. Hvor vi også får her, så glider vi. Jeg var ikke helt sikker på, hvor jeg skulle lande. Så jeg valgte bare at lande lidt bagved, og så sætte mig i en boks. Freak, han kom hen til mig og chopper sig lidt væk. Men vi bliver så også nødt til at rotere over til Chops, fordi vi bliver meget presset hernede. Lige om lidt bliver vi triple work, eller RPG'et, eller sådan et eller andet. I hvert fald dobbelt, måske triple. Men ja, der kommer det bare dobbelt. Så bliver vi bare spyret alt for hårdt. Chops caller, vi skal komme over til ham, fordi vi var så presset. Og jeg kommer snilt over til ham, og Freak han er lige bagved. Så yes, jeg tror bare lige pixel. Sidder bare i en cone og kigger her. Og efter tags, man ser, det er ikke noget, man kan få tags på. Så yes.
Her dropper jeg lige mini som big shield og får hårdmats til at rotate ind. Så yes. Så er det her jeg roterer. Kig godt på hvor på mappet jeg sådan går hen. Okay, lige her så ser vi. Okay, måske vi skal hvad hedder det, holde lidt øje med hårdmats og lave en anden slags tørre. Men nej, det var helt her skal vi over vandet, og jeg har rotate egentlig bare. Ser vi skal også lidt til højre mod øst. Men det er intet på problem. Så, yes. Her caller jeg, at vi kan sagtens gå efter hej. Men jeg havde ikke lige set ham der. Vi får faktisk hej. Og lige om lidt så kommer der et play, som jeg aldrig nogensinde vil anbefale jer at lave. Fra grapplefield. Der. Han hopper, og han grappler bare op i mit ansigt. Men ja, respekt til et freak. Fordi at der hvor jeg døde, så spectatede jeg Chops freak, han sagde, der var lige var sådan noget, han gjorde mod grapple. Yes. Jeg ved, at første gang, de caller, at hej, den er helt gratis. Jeg tror... Nej, de har ikke grappler nemlig. Jeg caller ham dernede har grappler. Så var det det der play, han lavede på grapplerfyren. Og så ser de, der en, der er næsten på deres læger. Eller nej, det var faktisk ikke det der play. Jeg tror, det kommer nu, det play, han lavede mod grapplerfyren. Eller vent, det er ham der, den orange, der er grapplerfyren. Han sagde i hvert fald, han lavede et eller andet vildt play på. Åh, det var nice, nice. Det var det, der godt nok var. Så, ja. Det der, det var grapplefyren. Nice. Godt, han lige fik det der kill. Her så får han grappleren. Vi kan lige spectate Chops. Og han får killet. Rammer ham 78 hvid. Og det er Tovén. Ham den anden, han har vist ikke flere match, kan man sige lige om lidt. Der er ikke noget at gøre for ham den anden. Ja, der er ingen match, jeg kan ikke bygge. Så yes. Det var det andet game. Lad os hoppe ind i det tredje. Og sådan der. Så er vi ind i det næste game. Her så kan jeg lige vise jer, at de skal ikke lande på os. Jeg går lige over og ser freak skill her. Der. I skal ikke lande på den der ø i Tils, fordi ja, det er altså farligt. Vi også lander der så meget kæft. Her får Freak lige et free kill. Og så suspect jeg, at det bliver mig, fordi jeg får de to næste kills. Så. Så yes. Det her game, det var vist top 5, så vidt som jeg husker. Så ja. Her ser jeg ham, at han bare løber og rammer 31 chops. Rammer ham også meget. Så, ja. Det her, det var et custom game, hvor at, vi ikke må dræbe hinanden, når der var 80 tilbage. Men ja, lige om lidt kommer der noget sjovt. Ham der ser vi. Der er stadig 80 liv, kig på det. Taser, E11, Taser er i vores game. Og så her, stadig 81 liv, fordi der er en, der blev rebootet, kastet i guys. Og så der er 80 i liv, så jeg kunne simpelthen ikke lade være med bare lige at give ham det sidste skud. Men yes, lad os hoppe til late gamer. Hvem skal vi spekte? Så er mig. Jeg spoler her. Det var faktisk det sidste game. Jeg tror, vi fik triopracket i omkring 2 timer i dag. Så, yes. Her så får vi lige lidt tags. Jeg har ingen af jer skud. Det skal jeg lige huske på. Jeg får kæppet ham her med bjørngunnen godt. Mig er fly for efter play, men han lavede klogt edit for at komme ud. Ser det ham med Rocket Launcher vi tidligere og havde mødt, der var et V-kid alt og alle. Så yes. Lige om lidt så får jeg et nok, som man kan se hernede i bunden. Sådan der. Ja, der. Sådan der. Der fik jeg et nice lille nok. Det betød meget, fordi nu fik vi match og skud. Men jeg havde stadig kun 40 af at skud. Fordi han havde åbenbart heller ingen. Jeg havde flopper, jeg havde lilla pump, jeg havde harpun, jeg havde alt, hvad man vil have. Så yes.
Shield, det havde Freak et Big Shield af til sig selv. Så yes. Her så ser vi lige første moving, hvor spiller den hen? Øj. Hey, vi fik zonen. Nice. Så det ved man. Første moving kan betyde meget. Her vælger jeg ikke at spraye ham der så meget, fordi at min AR-skud, dem husker I nok. Jeg har 28 nu, kan jeg huske. Jeg tror, at min chops dropper mig lidt. Eller så har han gjort det, det kan jeg ikke helt huske. Så her, jeg var bare... Jeg blev i hvert fald kaldt lidt iskold af min mates efter bare at have løbet den der gratis. Men det virkede jo. Så da jeg byggede, blev jeg styrret. Her så kommer mig Freak ud til Chops, som sidder i et træ. Chops han får lov til at tunnel lidt ind mod zonen af. Sådan der. Så er vi inde. Men det er vi ikke inde. Jeg dropper et mini til Freak. Den her skal vi bare lige ind. Og ja, det her det skal vi lige se om igen. Jeg får det største chok, da der lige pludselig to klovneskytter ned i mit ansigt. Så er der lige pludselig to klovneskytter ned i ansigt. Min pop gav jo sådan. Jobs han dør simpelthen også af den der rocket. Freak han healer mig, men jeg døde også til et rocket lige om lidt. Lad os spectate. Vi kan lige spectate mig og se hvordan de dør og se hvad jeg kunne have gjort bedre. Ja, der var ikke så meget at gøre. Jeg dør også på det. Men tak fordi I så med på den her video. Hvis I kunne lide den, så må I smide et like. Og ja, jeg har ikke så meget andet at sige end farvel.